Så er vi i gang. Hej, jomfru, og velkommen til. Hvor er det dejligt at se dig. Jeg vil lige fortælle dig, at den her læsning er til alle i jomfruens tegn, sol, måne og ascendant. Og den her læsning, den er altså generel. Ønsker du en specifik læsning til dig, så vil du altså have, så vil det kræve en privat læsning. Så er du nødt til lige at sende mig en besked, så finder vi ud af det. Under tjenester på min Facebook-side, der kan du finde mine prislister og en beskrivelse af, hvad for nogle ydelser og tjenester jeg har. Fordi jeg får dagligt spørgsmål herom, så der kan du gå ind og finde det. Og det er også her, at priserne bliver opdateret en gang i måneden. Når det så er sagt, så skal vi tale lidt om, hvad det er for en måned, eller måneden bringer til dig. Og der sker jo en hel masse spændende for jomfruen. Det starter lidt bløret, fordi det første kort, du har fået, det er 10 svær. 10 svær handler om at blive overrasket, blive ramt i ryggen. Og ofte handler det om, at vi har negative tanker omkring os selv. Og hver gang vi sender en negativ tanke om os selv eller om andre ude i universet eller i større mængder eller sammen med andre mennesker, hvis ellers jeg kunne tale, så rammer det os selv i ryggen. Så du er nødt til at ændre dine tanker omkring dig selv omkring verden. Fordi før kan du ikke lære at stå på dine ben. Du er væltet om kul. Og du har svært ved at komme på fod igen. Det har været en barsk periode, men heldigvis er det altså også sådan, at når vi har tierne, så er den her periode ved at være slut. Så det kan godt være, at du stadigvæk befinder dig i den her periode, så ved, at den snart er over, fordi 10 er altså en afslutning, og når der er en afslutning, så er der altid en ny begyndelse. Så tænk over, hvordan du tænker om dig selv, fordi du fortjener altså at have gode tanker om dig selv. Du er et fantastisk menneske, og du har så meget at byde på. Husk lige at give dig selv et klap på skulderen. Når det så er sagt, så har du jo ligesom plantet et frø. Du har plantet nogle tanker, du har plantet nogle visioner, du går og pynser på et nyt projekt. Du har i hvert fald puttet i ovnen til en ny kage, eller ved at plante nogle nye træer. Fordi i det her tilfælde, der har vi 9 stave, og for at få en stav, der er du nødt til at plante noget, som du kan give din kærlighed, så den kan få næring, og så den kan få vand og alt det her, som der skal til for, at den her stav, den kan vokse stor og stærk. Der er stadigvæk en hel del katastrofetanker om det her projekt. Så hvorfor er det, at du har så dårlige tanker omkring det her projekt? Hvorfor er det, at du ikke under dig selv den her fremgang? Fordi der kommer virkelig fremgang, men det er ligesom om, at du taler ned omkring den her sag, eller det her projekt, du er ved at sætte i gang. Og det gør altså bare, at tingene tager lidt længere tid, at det er ligesom at træde vande, altså. Så nær nu lidt positiv energi til dig selv og til hele den her situation, som du befinder dig i. Stol på din intuition. Vi har månen heroppe i hjørnet. Og månen er lille bitte, så du stoler heller ikke rigtigt på dig selv. Det skal du altså blive bedre til. Men det her projekt, det vokser sig. Det vokser så stort og stærkt, og du er i den her observante fase. Så der kommer altså ikke til at ske de helt store udfoldelser i starten af juli måned. Du er ved at gøre dig klar til at åbne for døren, altså for at åbne til et nyt kapitel, for at lægge negativiteten, eller det, som der ligesom har tynget dig, lægge det bag dig, så du kan fortsætte ud i noget nyt. Men du er ikke helt kommet dertil endnu. Det er, vi skal have vores hoved med, og det er bare ikke altid, at hovedet formår at følge med i samme
i samme tempo som vores hjerte, eller omvendt. Og det kan altså skabe lidt, lidt forvirring og lidt stillstand, og det er det, der sker i det her tilfælde. Når du nu er blevet færdig med at vente, og ligesom har fundet ud af, hvad sker der herop, og hvad sker der herinde, og hvad føler jeg, hvad mærker jeg, og hvor vil jeg gerne hen, så er du klar til nyt eventyr. Så kommer naren, og naren er i øvrigt kommet rigtig mange gange i de her kortlæsninger. Så jeg tænker, det er noget generelt for stjernetegnene her i juli måned, det er, at der er nye begyndelser på vej. Og det er sådan, at når vi har med naren at gøre, så skal du altså tage nogle chancer. Så duer det ikke at sidde på huk og vente på, at tingene de sker af sig selv. Så er du nødt til at tage teten i egen hånd og styre den retning, som du vil. Så hvis det er arbejde, der skal ske en udvikling, så er du nødt til at fortælle din chef, hvad er det, du gerne vil have? Er det nye arbejdsopgaver? Vil du over på en anden afdeling? Vil du have nogle nye udfordringer? Hvad er det for nogle udfordringer, du gerne vil have, hvis det er det, der er tilfældet? Er det angående din boligsituation, så kan det være, at du skulle få omdekoreret dit hjem. Måske noget farve på væggene, måske noget nyt tapet, eller en ny lænestol. Det kan være et væld af muligheder, men du er i hvert fald nødt til at selv kaste ud i det her nye projekt. Når det så er sagt, så er det ligesom om, at du godt er klar over, at der skal ske en forandring, fordi at vi har, bærernes page, og bærernes page kommer i det her tilfælde, han tilbyder et bære, hvor der endda er en lille fisk, der hopper op af bæret. Så der er altså noget glæde forbundet med nogle følelser. For nogle af jer, der kan det være, at der kommer en ny, en ny person ind i dit liv. Det kan også være et lille barn, der kommer ind i dit liv, men det er i hvert fald en finurlig person, der kommer med noget humor og noget charme, og det går lige i hjertet. Vi har bunden som eller jorden som han står på, og det ser sådan næsten ud som om at han står under vandet. Men han ser ikke ud til at have problemer med at trække vejret. Så det er altså en meget følelsesladet måned for dig. Og der er det kommer til at svinge meget fra den ene yderlighed til den anden, men det er klart, fordi du kommer fra en depressiv periode, du kommer fra en periode, hvor tingene har været svært, og hvor det har været som at skulle bestige Mount Everest. Altså, der har været enten mange anklager imod dig, eller også har du selv været enormt hård ved dig selv, og det er altså nødt til at høre op. Og der vil altså være små tilbagefald, men der kommer altså bedring og lys, og fordi vi har altså fisken, som springer op og kommer med en masse glæde, og det kan vi jo godt lide. Når det så er sagt, så kommer der altså også nogle positive beskeder til dig, fordi vi har de 8 stave, og stavene kommer altså med et budskab. Det kan være, at du modtager en e-mail, det kan være en sms, eller det kan være over de sociale medier, Facebook, Instagram, whatever, med nogen, der erklærer sin kærlighed, fordi 8 stave er kærlighedens stave. Det kan være kærlighed fra universet, fordi det kan være universet, der sender de her beskeder ned til dig, så det kan være, hvis du er inden for den spirituelle verden, at du er særlig åben for spirituelle budskaber, beskeder, energier, der kommer til dig. Det kan også være, at du udsender de her beskeder til universet og sender dine ønsker, din håb, din tro op til universet. Det korte af det lange er i hvert fald, at der kommer nogle beskeder i form af skriftlig kommunikation, i form af
i form af nogle beskeder, som du skal modtage. Husk, at du har dit netværk i ryggen, og at det her, det er altså en positiv, altså de beskeder, der kommer til dig, det er positiv karakter. Så måske du bliver kontaktet af en gammel ven, veninde. Det kan være, du møder din udkårende, eller der er nogen, der erklærer sin kærlighed til dig. Det korte af det lange, det er i hvert fald, at det er positive beskeder, der kommer din vej. Det sidste kort, jeg har til dig, det er Mønternes Dronning. Og Mønternes Dronning, hun er klar til at overlevere hendes mønt til nogen, som har fortjent at bære den. Så hvem er det, at du vil overlevere din mønt til? Hvem er det, du vil overlevere dit helbred til, eller som du gerne vil lægge din økonomiske status at stole på rent økonomisk? Mønternes dronning, hun har den her, grønne kjole på, så hun er optimistisk. Så du går altså fra i starten af juli måned at have de her lidt pessimistiske tanker og den her lidt depressive adfærd, til at du ligesom går i tænkeposition og tænker, nu skal der altså ske noget anderledes, for jeg kan ikke blive ved med. Så jeg planter et frø, jeg gør noget nyt, og så må jeg vente. Jeg må vente på, at jeg er klar til at åbne døren til et nyt eventyr. Og så vil du åbne døren. Du vil i hvert fald gå igennem døren til en ny begyndelse i dit liv og få sådan en aha-oplevelse. Og i den her aha-oplevelse, der kommer der altså nogen ind i dit liv, der kommer til at booste dig følelsesmæssigt på en positiv måde, så der kommer noget glæde og noget latter ind i dit liv. Du vil også få en besked via de sociale medier, som vil byde ind med, det kan være en besked fra en kæreste, men det kan også være fra en tidligere kollega eller en god ven, veninde, men det er en positiv besked, der kommer til dig. Og så har vi dronningen, Mønternes Dronning, som kommer med optimisme og håb, og du trænger i den grad til et positivt boost i dit liv. Go with the flow. Så følg med strømmen. Vær en medløber. Jeg siger ikke, du skal blive ved med at være medløber, men du har brug for at være medløber lige nu, fordi det har været lidt barsk, og du har haft isoleret dig meget tidligere, og du skal ud af den her, bryde den her vane, og den måde, du kan gøre det på, det er ved at følge med strømmen og være der, hvor de andre er. Og så har du fået beloved, så husk, at du er elskværdig. Husk, at du fortjener kærlighed. Så husk at sige til dig selv, jeg er fucking sej. Jeg gjorde det fandme. Jeg er et dejligt menneske. Jeg fortjener alt det bedste i hele verden, for du er vidunderlig. Du skal bare tro på det selv. Så ud og kig dig i spejlet og sig de her ting til dig selv. Plant det her frø. Plant det her frø af kærlighed og håb inde i dig, fordi du fortjener om nogen den her omsorg. Så har du fået divination, hedder det vist. Og divination handler om at bevare håbet og bevare troen, når man synes, det hele det har været lidt svært. Jeg spyttede lige lidt på skærmen. Det er, fordi jeg bliver så... det er så spændende. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er en krystal, hvor du kan hente fornyet energi her i juli måned. Og du har fået en aqua-aura. Sund kommunikation i dine forhold, ærlige diskussioner samt klar og selvsikker kommunikation hjælper dig med at forstå og blive forstået. Så der er mange facetter, du går igennem her i juli måned. Stol på dig selv. Ved, at du er helt igennem perfekt, som du er. Alle har deres op- og nedture. Nogle gange, der skal man bare sige, pyt, det er nemmere sagt end gjort, men det virker altså.
Det var, hvad jeg havde til dig i denne her omgang. Jeg håber, du fandt det interessant. Tusind tak for alle dine positive kommentarer. Jeg sætter pris på hver eneste kommentar, der kommer, og selvom jeg ikke altid får svaret på dem. Tak for dig. Ha' det fantastisk. Vi ses i august måned. Ha' det godt. Hej.